Vi har jo et tema, der hedder bæredygtighed i den her forestilling. Og derfor så har vi prøvet at se, hvor langt vi kunne komme kun med genbrugsting og ting, vi kunne finde og ting, vi kunne få. Så vi startede lidt på en anden måde, end man normalt gør, med en klar idé, og så laver man scenografiet for det. Vi har startet med nogle skitsetanker og en workshop, hvor vi sådan har sagt, okay, hvordan, hvis nu vi gerne vil det her, kan vi så finde noget, der i forvejen er noget skrald, eller har været brugt, eller en gammel plade, eller en gammel dåse, eller har taget noget, vi i forvejen kan bruge. Ikke? Og så har vi været rundt og fælde det, blandt andet på Tingcentralen og andre steder. Og så har vi så prøvet at lave det her arktiske landskab. En flydende isø, men så kan man gradvist opdage, at det faktisk er en flydende ø af skrald. Egentlig er det lige meget, hvad man har foran sig. Det handler om at få dig til at blive til noget. Det kræver også bare en helt anden måde at tænke på. Og det kræver også bare en noget større tidsforbrug, kan man sige. Altså, et er jo, man kan jo opgå sådan et fantastisk sted som Tingcentralen og gå og finde noget, som man lige pludselig tænker, åh, det kunne det også godt være. I stedet for, at vi har den her ting, så kunne det være den her. For den er også noget, der ligner noget af det, vi gerne vil. Når vi vil fortælle om bæredygtighed, så synes vi også, at vi skylder at prøve at se, hvor bæredygtige kan vi være. Det har været en meget fin læring i virkeligheden, ikke? Og jeg tror, det er ret nødvendigt for os som branche også, at vi også tager, og det er der flere og flere teater, der gør, tager det på os, at vi kan ikke bare lave forskninger om det. Vi er også nødt til at leve det, for ellers så hjælper det jo ikke så meget.